Hej så, mit navn er Nicolaj. Jeg er træner i Dansk Golf Akademi, og i dag står jeg i Golf i Lund, som er et super dejligt træningsområde, der ligger lige i midten af Charlotte Lunds travbane. Og jeg får tit spørgsmål, der hedder, hvordan slår et højt bunkerslag? Jeg vil gerne have højde på, så den lander og stopper hurtigt inde på green. Og det vil jeg rigtig gerne lære dig i dag. Der er to ting, vi skal gøre. Nummer et, vi skal sørge for, at vi åbner køllen rigtig, rigtig meget. Jo mere vi åbner køllen, jo mere loft er der på slagfladen, jo mere vil bolden flyve op i luften. Nummer to, der skal noget fart på. Fordi med sådan en åben slagflade her, så vil bolden ikke komme særlig langt, hvis ikke jeg sætter noget fart på. Og hvis ikke du har set den anden bunkervideo, som jeg lavede i forhold til standard bunkerslag, så husk på, at når vi åbner køllen, så skal vi også sænke, komme længere væk, ned og sidde, for at fikse retningen på slaget. Og det ser måske lidt sjovt ud, at jeg skal så langt ned og sidde her. Det er faktisk sådan, vi gør det. Så super, super åben slagflade, masser ned at sidde, og så skal jeg altså sørge for, at jeg slår ret hårdt til den bold her. Kommer et godt svip med hænderne i bunden, og det er altså med til at sende bolden forholdsvis meget op i luften. Og ja, det kan godt virke en lille bitte smule skræmmende, at skulle slå så hårdt til et bunkerslag, men så er det åben køllehoved, og det forstår jeg sagtens, fordi der er risiko for, at man flækker den hen over grin. Men hvis man gerne vil have højde på, åben køllen, masser af fart på, gerne være noget håndledsbevægelse på vej i bunden af svinget, og så vil bolden poppe ret meget op i luften. God fornøjelse med træningen.